Godt så. Så tager vi lige aftens sidste trailer. Det er simpelthen Bumblebee. Og den hedder bare Bumblebee. Ikke noget Transformers, men den hedder bare Bumblebee. Og den er simpelthen fra 18. Så jeg synes, vi skal prøve at se den sammen, og så snakke om den imens. Så se med her. Golden Bridge. Okay. En pigebom på Maxi. Det ser lidt sjovt ud på den måde der. Ja. Ja, hvad fanden var nu det, mand? Det kan så godt være, at man lige skulle have et par rene underbukser på, hvis noget er sket for en selv. Bumblebee. Ja, hej. Og John Cena. Fedt. Ja. Ej, det er fedt. Undskyld, kom der sand på dig? Okay, undskyld. Ja. Optimus Prime. You must protect Earth and its people. Take it down. Saw. Det er fandme for sødt, det der. Så. Ja. For fed trailer. Det, den connection, altså forbindelse, de to har til hinanden, og det de får, det er jo uundværligt. Altså det, er jo, det bliver jo som familiemedlem fuldstændig. Men jeg synes, det er fedt, fordi man får noget at vide om Bumblebee, som man ikke altså har vidt før, sådan, hvem er Bumblebee, altså hvem før i tiden og sådan noget. Jeg synes, det er fedt, fordi at vi fokuserer meget mere på ham, og selvfølgelig, det er jo hans film, men hans kræfter, hvad han kan, og han er jo ikke særlig stor, men alligevel, han er en af de bedste kæmpere af dem alle sammen. Så det kan godt være, han ikke er særlig stor, men han kan nakke næsten alle dem, der kommer imod ham, og det synes jeg er fedt. Hvis jeg kan huske noget om, at Bumblebee er jo faktisk, han er helt tilbage til, til var det 2. verdenskrig, men der levede han også dengang der, og så er han jo bare, for han er en robot, han lever næsten for evigt, hvis han ikke smadrer. Men det er jo mega fedt at se ham i aktion, og så være den der beskytter fra, nu når vi tager hende, som er hovedrollen i den her film her. Fordi nu er det jo ligesom ikke Sam Witwicky, det efternavn, det er altså sindssygt, som i de andre film. Her der beskytter han hende, og det synes jeg er fedt. Som Optimus, som man også ser i den der, han gør lige det der, og så kommer det der, hvad hedder sådan noget frem, hvor han siger, at Bumblebee skal beskytte jorden. Og det må man så sige, det gør han også, fordi han smadrer dem alle sammen hver en. Men desværre ser det jo bare forkert på Bumblebee, ikke også? Sådan ond alien og sådan noget der. Men det skal nok, det bliver rigtig godt. Men nu vil jeg ikke sige for meget. Men se den, hvis I ikke har set den. Fordi
den er virkelig, virkelig god. På den måde, alle tingene er lavet på, alle effekter, alle de andre Decepticoner hedder det. Det hedder Autobot, de gode, og Decepticoner, de onde. Men så alle de Decepticoner der, de er også mega fedt lavet. Og det er ikke kun i Bumblebee her, det er også i alle de andre Transformers-film, vi har. Så, men der sker nogle voldsomt fede ting, og der er nogle rigtig, rigtig gode, jeg vil ikke sige kærlighedsscener, det er jo lidt forkert, men det er jo en slags, jo, det er jo en kærlighed til bilen, ikke? Men et stærkt bånd er tilknyttet mellem de to, ikke? Så det synes jeg er fedt. Så der er rigtig mange ting, man får at se, hvor man tænker, åh, det er altså rigtig, rigtig sødt, det der. Og så er der også nogle sørgelige scener og noget. Men jeg synes, de har fanget en hel masse gode ting, hvor de simpelthen vælger bare at lægge det sammen i filmen. Og så får de faktisk en rigtig, rigtig fed film ud af det. Så. Men det var i hvert fald det, jeg sådan lige havde om Bob. Jo, det der med, når han lige får den der ned over sig, når han bliver sur. Så det kan I også se på billedet over i højre side. Når han bliver sur, så får han den der ned for, det betyder, at han går i kamp mode, kan man godt sige. Og så er det bare med at se at komme væk, fordi så skal man ikke pisse på ham. Vi så er han sur, og så får han røde øjne. Og så er det ikke noget bare at løbe, vi så er du færdig. Men det var, hvad jeg havde som Bumblebee. Men se den, og hiv alle med ind og se den. I kan se den på, ja, nok ikke mere på Netflix. Det har været på Netflix, mener jeg. Men så må jeg skrive til mig, hvad jeg synes om den, fordi den er helt klart værd at se. Jeg synes, den var fed. Så. Men ellers, hold om min kanal. Der kommer mange flere. Men indtil da, så må jeg have det rigtig, rigtig godt. Og så ses vi bare igen i morgen, mandag aften, til endnu fantastiske flere trailers. Så have det godt så længe. Vi ses.